Det kan du huske gymnastiksalens stank af sure tæer og sved. Den er som blæst væk, når en flok mennesker hver onsdag morgen sammen dyrker gymnastik. Det sker nemlig udendørs med masser af frisk luft og udsigt til den smukke Vejle Fjordbro. Vi var til gratis gymnastik på stranden. Svend K. Petersen og omkring 50 andre morgenfriske vejlensere er mødt op her på stranden Albuen i Vejle. Vi starter lige så stille, og så stiger tempoet. De har trodset kulde og gråvejr for at starte dagen med morgengymnastik med udsigt til Vejle Fjord. For Svend K. Petersen handler det ikke kun om motion til kroppen, men også til sjælen. Jeg skal holde min krop i gang på grund af gigt, men det har min interesse, fordi jeg har mange kontakter. Det er socialt samvær det hele. Det er foreningen Idræt i dagtimerne, der står bag knæløft og krumspring her ved stranden i Vejle. Hver onsdag i maj og juni måned er der åbent for alle, der har lyst til at få pulsen lidt op fra morgenen. Det er et fantastisk sted herude på Albuen, og hvorfor ikke bruge den natur, man har, og komme ud i den friske luft? Det gør vi for at få flest muligt i gang med at dyrke noget motion og mødes med nogle andre mennesker og komme ud og lave noget. Ifølge Svend K. Petersen virker motionen helt efter hensigten, også selvom det er lidt koldt i dag. Ja, i dag skulle vi faktisk have opvarmning hele dag, hele tiden, for at holde varmen. Men hovedet, den har det bedre, fordi man bliver sådan lidt op i ilden. Efter dagens motion er der fælles morgenmad for dem, der har tid og lyst. Socialt samvær er jo en kæmpe stor del af det at være med til idræt. Mødes med nogle nye mennesker, så det at de sidder og får rundstykker sammen, så møder de nogle nye folk og sidder så og hygger sig med dem. For Svend K. Petersen har morgens gymnastik været en succes. Derfor møder han også op næste onsdag. Hvorfor? Det er interessen og samværet og hyggen og rundstykker og kaffen og ja, det hele. Og hvis du er blevet fristet til at komme med til morgengymnastik, så har du muligheden for det de kommende 4 onsdage.